kunstneriske dag på BG, og vi har valgt at lave en film om kontrasterne på skolen. Ja, lad os se på det. Så er vi her på BG, og her på BG der er ekstremt mange kontraster, og en af dem kunne være for eksempel forskellen på folks tøj. Man kan se på mig og Anders, jeg har en hættetøj på, jeg har noget fint skjort på. Jeg skal da se på nogle flere. Bounce with me in slow-mo. When they hear the kid in the house, they're like, oh no. 50 got them broken again. They open again. Got them sipping on that juice and gin. You can find me in the background, burning that backwood. Styling, stunting, doing my two-step frontin'. Her på BG er den mulige største kontrast forskellen mellem folk fra Furesø og Bjergerød. Lad os høre, hvad de har til hinanden. Jeg skal lige spørge dig. Nu starter på BG. Hvad er det fordom til folk fra Farvebæk? Hvad synes du om Farvebæk? Jeg synes, det er meget sjovt. Altså, jeg har venner på Farvebæk. Jeg er sådan lidt typer, vi spiller det seje og sådan der. Så har jeg med Emilie Schäfer, kommer fra Bjergerød. Og Emilie, hvad tænkte du om Farvebæk, før du startede? Sådan bare for at sætte bukser på og Hvad tænker du så om den nu? rigtig søde. Ja. Dennis, har du nogle fordomme med Bjergerød og folk startede? Ja, Bjergerød mennesker, de har ikke nogen også. Og når det gælder slåskamper, så er det de første, der stikker af. Hvad tænker du så om den nu? Så er det sådan. Og jeg får det lidt sådan. Hvad var dine fordomme med Jeg tror ikke, der bor mennesker i Bjergerød. Ja, det var som vores indslag til BG's kunstneriske dag.